Så er vi kommet til Maribo og skal have en lille snak med Emma Åstrand Jørgensen fra Maribo Kærklub. Et af Danmarks største talenter på pigesiden, må man sige. Rigtig, rigtig flotte resultater. Emma, du havde en kanon sæson i 2011. Ja. Der var en, ja, du vandt alt, hvad du stillede op i. Hvad var de største oplevelser for dig? Det har, altså, selvfølgelig det alle sammen har været en rigtig stor oplevelse. Jeg tror helt sikkert, at da jeg var til Olympic Hope, og jeg skulle ro mod andre lande, og altså også Ungarn, fordi de er jo et rigtig stort land, og de er rigtig gode, dem de har. Så det var nok det, der har været det fedeste, tror jeg. Og så også, at jeg har vundet. Altså, eller jeg vandt over dem. Det har nok været det, der synes. Det gik jo rigtig godt. Olympic Hope Regattaen vandt du 3 guldmedaljer. 4 guldmedaljer. Ja, i 3 K1 var det sådan? Ja, og en K2. Ja. Så det var... Der var du overlegen. Ja, det var jeg. Det var specielt at skulle ligge derude og ro mod andre lande, for jeg har jo ikke, altså jo, jeg roede mod de nordiske lande, men at skulle stille op mod altså lande, der ligger langt væk, det var altså selvfølgelig på en måde lidt skræmmende, men det synes jeg også var rigtig fedt. Fordi altså, når du nævner Ungarn, så er det jo også blandt de der lande, store kajaknationer, Tyskland og Ungarn og sådan noget. Ja. Så dem fik du sat rimelig godt til vægs. Ja, det må man i hvert fald sige. Ja. Men du havde også flotte resultater til nordiske mesterskaber i Sverige. Ja. Det var 9 guldmedaljer. Hvordan kan man vinde så mange guldmedaljer? Jamen, jeg skulle stille op i det hele. Og det gjorde jeg så. Så tog jeg det bare lidt som det kom, og altså der var god pause imellem og hyggede mig med dem alle sammen, og vi støttede hinanden, og det gør også, at så vil man det gerne, og så tror man mere på sig selv, og der man også er et godt hold og har et godt samarbejde og sådan noget. Men jeg synes også, det var vildt, at jeg vandt de der 9 guldmedaljer. Jeg havde ikke troet det faktisk, men det gjorde jeg, og det jeg er også rigtig stolt af mig selv. Ja. Du har taget 2 guldmedaljer med i dag. Må vi prøve at se, hvad det er for nogen, du har med? Det er fra Olympic Hope. Det er det forsiden, og så det er det bagsiden. Det var dem, jeg vandt 4 af. Er det det største resultat indtil nu i karrieren? Ja, lige nu er det i hvert fald. Ja. Der er jo ikke mange piger, der gør det lige så godt som dig. Nej. Hvordan er du blevet så god? Det er selvfølgelig svært at sige. Jeg vil bare sige, det er min træner. Den måde, jeg har trænet på. Jeg har trænet hårdt. Jeg har bare knoklet. Og samarbejdet, der er hernede. Og sammenhold, man har lyst til at træne. Og det er også noget af det, der gør det. Hvis vi tager Emma, så er hun stillet op i både sprint og maraton og ergometer, og hun har faktisk vundet alle Danmarksmesterskaber, man kan vinde, både sprint og maraton og ergometer. Er det træningsmængden, der gør det, eller hvilken betydning har den måde, som I træner her i Maribo, den måde, som træningsprogrammerne er skruet sammen på, for hun har nået det, hun har nået? Jamen, det er kun Emma. Alle får samme muligheder som Emma for at ro og træne, men Emma er selvfølgelig god på det hele. Altså, når hun vinder det hele, så er det fordi filosofien er, at de skal lære at ro maraton og kortbanen, altså være god til det hele, så de også bliver gode, og så prioriterer man lidt på specielle ting, når de bliver ældre. Det vil sige, at de skal kunne alle tingene, fra kondition til det tunge, og lære det hen ad vejen. Og det vil sige, når man roer maraton, så er det fordi vi roer jo langt om foråret og roer mange kilometer. Vi roer ikke så mange som tidligere, fordi vi er faktisk ikke på vandet fra midt i november til normalt vores træningslejr i uge 7, 8, 9 eller 6, 7, 8. Der er vi ikke på vandet. Der bruger vi så vores maskiner, som er her bagved. Og så vægtrummet her, det er hovedessensen i det. Men Emma er jo gået, fordi hun kan mange ting. Altså hun kan godt til DM ro 16 løb og vinde med 4,5 cm i alle løbene. Hun vinder ikke med mere. Altså det er jo lære at ro, løbe og disponere, så får man overskud til noget mere. Men det bliver hun jo ikke ved med at gøre sådan her. Vi prioriterer selvfølgelig at gå ned i løbsantal. Og sådan gjorde vi for eksempel også med René Poulsen.
altså indtil han begyndte at prioritere som andenårs junior, så satte vi antallet af løb ned fra mængden, og i den sæson her, vi kommer her i nu, der skal Emma er stadigvæk uge 16, men altså hvis hun holder til det, så prioriterer vi at simpelthen kunne bruge nogle juniorløb uge 18. Og så går vi ned i antal løb, og så prioriterer det, der skal ruse efter, der roer man stærkt. Altså der skal man kunne præstere i det hele, ikke? Men vi vil gerne have Emma også prøve at roe maraton for junior til VM og lære at roe det. Og så kan det godt være, at hun bliver sprinter bagefter. Ja, hun er så god til at sprinte, rigtig 200 meter over. Men hun skal også roe maraton. Altså hun vandt faktisk også i den sæson, vi kom ud af, der roede hun jo på bagsfære. Uge 16 om formiddagen om eftermiddagen, og valgte hun selv efter eget ønsker at blive efteranmeldt i uge 18, og så vandt også det. Ja, det vidste jeg godt, hun kunne. Jamen, når du roer kajak, så roer du både sprint og maraton og ergometer. Og du vinder det hele. Ja. Masse guldmedaljer. Hvordan finder man så ud af, hvad der er ens favorit? Det fandt jeg ud af, da jeg startede. Så startede jeg med at roe et maratonløb. Og der synes jeg, at det var rigtig langt. Og det kunne jeg ikke lide. Så da vi prøvede at roe, altså da jeg startede til, altså da vi skulle roe DM, så, altså DM kortbane, så kunne jeg bare fornemme, at det var bare helt klart det korte, der var lige mig. Og også, at når man roer 200 meter, der har man et skud i bøssen. Altså, det er bare derudad. Og hvis man laver en fejl, så kan det helt gå galt. Hvis man tager et forkert tag, eller får en dårlig start, det kan godt være med til at gøre, at man ikke får en god 200 meter. I forhold til 500 meter, der altså, hvis man får en dårlig start, kan man nå at redde den op. Eller nå at redde det, og så, altså, og give det lidt tid, og selvfølgelig så. Men 200 meter, det synes jeg bare, altså, det er bare, det er lige mig. Jeg synes bare, altså det der med, at man bare skal, altså, ro i, altså, ja, 40 sekunder, det er jo, altså, at skal ro sit max, det kan jeg virkelig godt lide. Og skal bare yde sit bedste. Der bliver vel også plads til lidt medaljer i den her sæson? Ja, det håber vi da. Har du snart plads til flere medaljer hjemme i skuffen? Masser.